Ja. Husk at like alle mine film på YouTube. Helt op på 1 million like. Eller på 2 millioner like. Eller på 3 millioner like. Eller 4 millioner like. Eller på 5 millioner like. Eller 6 millioner like. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I bliver rigtig til. Og jeg mener lige med det samme, når I bliver rigtig til. Ja, det er tak, der er stille i det. Nej. Ja, det er de meget utilfredse. Ja. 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 Det var til det, fordi at den er lidt bedre. Ja. Den havde lidt flere hestekræfter i forhold til den havde. Og den var lidt mere rummelig. Ja. Hvad synes du så? Det var bedre. Nå ja. Det var meget bedre, ikke? Jo. Det er det, de vinder på. Tak skal du have. Sådan lyder det altså her fra Christiansborg Slotsplads. Hvis det er vanskeligt at få fat i en taxa i Københavnsområdet lige i øjeblikket. Så jeg har faktisk haft sådan en Comfort Line-model med ind til den, som jeg har forældre havde. Ja.